Yes, jeg er ved at uploade sidste video med glemt at drikke cola. Så skal vi skal fylde nogle mere chips i. Så der er vand her, men det gider vi ikke at have. I hvert fald ikke til chips. Det der ananas, kostdrik den her. Jeg køb en ekstra en med hjem, som står her. Der kom lidt købt for mange af dem, fordi der er sukker. Men må ikke jeg overleve. Koster, jeg tror det koster under 4 kroner eller så. Så det er ikke mange penge. Lad os fylde nogle flere chips på. Så vil jeg se og se den der full game video. The Last of Us. Det var meget sjovt, meget flot at se, men jeg har så mange, jeg har mange afbrydelser, fordi jeg laver det her også. Så, jeg går op til sengen.